Kjeld, vi står her ved jeres boghandel. Kan man kalde det det? Det kan vi godt. Ja. Hvad er det, I sælger ud af her? Det er jo en masse DVD'er og bøger og hæfter, som vi har lavet gennem tiden. Vi har også alle de interviews, der står der. Det tror vi har lavet 50-60 interviews med lokale brændingboere. Og de er så optaget på video og overspillet til DVD, og så sælger vi dem til alle dem, der vil købe. Og det er især været en god handler, der har været den årlige generalforsamling, som jo samler omkring 100 mennesker. Og der sælger, har vi solgt en hel del, og det giver en ekstra indtægt til museet. Ja. Plus de fylder et marked med, hvor folk er interesseret i at vide noget om deres lokale historie. Ja. Er der både billeder og lyd på? Der er både billeder og lyd på. Men I har også nogle, kan jeg se på jeres hjemmeside, nogle interviews med en række mennesker. Er det her? Det er de der. Og så er der blandt andet også en fra banen, dengang den kørte her. Ringkøb-Nørnhøj-banen. Og der er en om, hvad den hedder, den der med erindringer. Det er alt om erindringer. Den der for eksempel, den der, den almindelige udvikling i sognet her fra 1965 til 2015, det handlede om blandt andet om alle de forretninger, der var i byen på det tidspunkt. Så der er noget handelshistorie der? Der er handelshistorie, ja. Og der er også i det hele taget, hvad der er opbygget i sognet med forskellige hallen for eksempel, og kulturhus og hvad der er. Bygget gennem tiderne, børne og skoler. Ja, fordi Spjæld har jo en central placering på landkortet, i hvert fald i de gamle trafiksystemer. Ja. Og Hovedvej 11 er jo stadigvæk i Norge. Ja. Er det en af de sidste? Den her, den er lavet i 2015. Den er lavet i 2000. Det her, det er den sidste udgivelse. Den omhandler så interview med syv forskellige personer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 forskellige. Ja. Også brændingboere. Spændende. Ja. Så I har i gang med nogle nye projekter? Nej, nu skal vi så til at starte til oktober, så må vi se, hvad vi kan blive enige om at få gang i. Fordi det er jo super at lave interviews med nogen, der kan huske tilbage. Og de ligger så navnene, de ligger så inde på vores hjemmeside, så folk kan se, hvem der har lavet interview med. Asger, i 2018, der udgiver du en bog, der hedder Brænding Kirke. Det er et digert værk på næsten 200 sider. Ja. Om Brænding Kirke og Brænding Kirkes historie. Ja. Hvor længe var du om at lave sådan et stort arbejde i bogform? Ja, her i bogform, det tog jeg, det ved jeg ikke. Det har jeg jo ikke talt op på, men det er jo nok i hvert fald et års tid, det tager at få det samlet til skriftligt. For jeg har jo samlet i mange år. Min far var kirkeværge fra 1938, og der var jeg 4 år. Så jeg har været med på kirkegården mange gange. Og i kirken. Og så overtog jeg det der i 1965, og var det til 2006-2007 stykker. Og kirken har altid været et meget interessant sted, både fordi det er deres folk, der er kommet, og i både sorg og glæde, og rent historisk, bygningsmæssigt, er den jo også interessant. Så jeg har samlet i mange år alt, hvad jeg kunne finde om Brænding Kirke. Når jeg stødte på noget, så har vi gemt det, og så skulle det bare samles og udgives i bogform. Og det koster jo lidt besvær, men det er spændende. Ja. Der får man mange ting opfrisket igen. Ja. Så det er noter, du har lavet, optegnelser og billeder, du har gemt? Og... Ja. Historien er jeg knyttet sammen med Brænding Gård. Fordi i mange år har det herregården jo ejet kirken. Og
kirkens udvidelse i 1580-81. Det er sket fra Brejninggård. I gammel tid var der jo i Brejning Kirke også den korbue, som adskilte kor og skib. Og det bliver brudt ned i 1581, og kirken bliver forlænget. Koret bliver, ja, det bliver sådan nærmest en gotisk kirke med kor og skib i samme bredde. Så der sker meget der. Men I arbejdet med at lave den her flotte bog, vil jeg sige, det var jo også, at du har haft støtte fra museer og lokalhistoriske arkiver. Vi har også fundet mange gamle billeder, som man havde her på arkivet. Ja. Jo, det har givet meget. Men så udgiver du den her bog. Hvordan blev den modtaget? Den blev modtaget jo fint i de kredse, der interesserer sig både for historie og for kirkeliv. Ja. Så det er udmærket, men vi har jo mange liggende endnu, så vi vil gerne sælge endnu flere. Ja. Og dem kan man købe her på Egens Historisk. Det kan man. Det er bare at sige til. Men så går du i gang med et nyt bogprojekt, som så kommer til at handle. Den hedder Fra historien om Brejninggård. Det og den jo, kommer det her i 2022. Ja. Den er jo faktisk ret så frisk. Den er ret frisk, ja. Det er den. Og men det er jo det samme, det har jeg jo samlet i årevis. Alt hvad jeg kunne finde om Brejninggård. Og nu har vi jo... Jamen, jeg fulgte jo med mine forældre der til i 42, da jeg var 8 år gammel. Og det var jo et utroligt spændende sted at komme til. Ja. Både natur og historisk. Og jamen, så har vi været forstanderpar dernede fra 65 til 98. Og hver gang man har stødt på et eller andet historisk, så har man jo bare samlet det sammen. Og så fik vi jo corona, så skulle vi have noget for tiden til at gå med. Så kunne man jo begynde at... Så skrev du historien om Brejninggård. Sæt det i bogform, ja. Men det er jo noget, det er jo da et kæmpe arbejde, du har... Det er et stort arbejde, ja. Men heldigvis, nu har vi lige haft 80 års jubilæum på Brejninggård. Ja. Og samtidig var det jubilæet der, og der er jo en masse gamle elever, der er interesseret i historien. Så den er nok lidt nemmere at sælge end den om kirken. Ja. Fordi folk udefra er jo ikke... Jeg har jo ikke så meget med Brejningkirke at gøre, men man kan godt være udefra og så har været på Brejninggård. Ja. Også fordi, at Brejninggård er jo også et fantastisk arkitektur. Ja, det er det. Det er det. Det er det eneste sted i Danmark, man har den frise der. Det findes ikke andre steder. Så derfor skulle den selvfølgelig også på forsiden. Ja, flot billede. Det må vi sige. Ja. Jamen, hvad har du... Går du og tænker på at skrive noget mere? Nej, nu er jeg gået i pause. Ja. Nu, jeg tror ikke, det bliver til mere. Nej, men i hvert fald tillykke med det. Jeg er blevet 88, så man skal jo også holde en gang. Ja, en gang imellem. Og jeg har i mellemtiden i de to, der har jeg skrevet en bog om mit eget liv. Da jeg skrev den om kirken, det tog jo også en tid. Og mine børn, de har sagt, hvorfor skal du altid skrive om sådan noget? Du skal skrive om dig selv. Så det måtte jeg så til, inden jeg kom til Brejninggårds historie. Hvad hedder den bog? Den hedder Livserindringer, tror jeg. Ja. Og dem har du mange af? Den er ikke, og den, ja, jeg har mange erindringer. Jeg fik ikke trykt. Jeg fik kun trykt 50 bøger. Det var jo mest til familien. Ja. Så den er, de er udsolgt? Nej, jeg har nogen endnu. Ja, du har nogen endnu. Godt. Men Asger, tak fordi du ville fortælle om dit forfatterskab. Selv tak. Jamen det er jo så vores fotoafdeling, og der er Asger Günther Nielsen, der har han sat op, hvordan man fremkalder. Ja. Hvordan man fremkaldte, for det gør man jo nok nærmest ikke i dag. Ja. Og når I ser der til den side, så har I, vi har en fotograf boende i byen, vi har to fotografer fra omkring 1911 til omkring 1920. Og der har I hans fotoapparat og stolen, som han sad på, og stolen, som han satte børnene på. I kan se, der sidder en lille der. Ja. Og der har I så den sidste fotograf, Morsing. Han sidder der i atelieret heroppe. Ja, fotografen. Hvad har vi så gemmer herinde? Her har vi vores papirarkiv.
alle dokumenterne. Gamle kassebøger og forsikringsprotokoller, de står her. Har I været igennem dem alle sammen? Ikke kassebøgerne, men forsikringsprotokollerne og alle dokumenterne, ja, ved vi jo, hvad er, og dem har det, de er jo registreret på computeren. Ja, og man kan også se inde på jeres hjemmeside, hvad I bruger af kilder. Ja. Det er jo sådan set meget interessant, ja, bare at læse det. Ja, jeg har lavet sådan en kildeanvisning. Ja, som, ja. Skal du bare se. Og her har vi alle fotografier og apparaterne gennem tiderne. Ja. Men hvad var det? Der var noget landbrugsafdeling hernede. Ja. Jeg var med den her. Nu går jeg jo så der spisekammer til højre der. Ja. Det kan jeg se. Ja. Saftpresser. Ja, og så er lidt, så er stryge rulle. Ja. Og strygeafdeling. Ja. Skal du få noget lys? Og så er vaskeafdelingen her. Og det er så fra vores gamle jernbane, posthus. Ja. Det var tider dengang. Det var tider dengang, ja. Og herinde, der har vi den tunge afdeling af landbruget, ja, og så vores mejeri. Ja, og der har også været en... Der er en gøtler. Han lavede... Kistrup, han lavede... hvad hedder de? Tønder, ja, til smør. Ja. Han lavede sådan en... Og han tog patent på det apparat der. Gjorde han det? Og det sjove er, at han har kun én søn, og han er nået op i 90'erne og har været tandlæge. Og han har været herude og fortalt lidt om det, ja, og haft billeder med, så, hvordan han satte det sammen. Og så har vi som sagt rest af mejeriet ned der, ja, som det var. Og vi prøver så at tage de gamle anskuelsestavler fra skolen, ja, og så sætte det, hvor de passer sammen. Ja, så fint. Og der har vi hakkelsesmaskinen. Og der er så hakkelsesmaskinen, både den husmandshakkelsesmaskinen og så den store, ja, ja, til traktor, ja, er der lavet på den. Men altså før, oprindeligt, så var det jo med håndsving. Ja, eller fra vindmøllen. Ja. Har man haft den, jeg tror ikke, der har været håndsving på den. Den har nok, ja, den har nok været lige hård nok at, ja, dreje. Men så havde man udladning fra de her vindmøller, man havde på taget. Og den er jo sat, den er lukket, så er ikke nogen, der får hverken armen eller halsen. Det kan vi ikke lide. Det kan vi ikke lide. Og her har vi alt, hvad der vedrører vintersport. Der er lidt vintersport, ja. Ja, og det er vel nærmest passé. Det er absolut. Det er passé. Der er klimaforandringen, der er slået igennem. Ja, det er det nok. Så har vi lidt transportafdeling her. Og der har vi spjældhuset. Der har vi spjældhuset, ja. Fortæl lige om det. Morten, det er jo en af attraktionerne, ja, her i bygningen. Det er det. Johannes, hvad kan vi sige om det? Jamen, vi kan sige, at jeg tror, det er omkring 1958, der udgravede man op på Ravnsbjerg tomten af det hus. Og hver fag er cirka 2 meter. Og så lavede man en model af det og udstillede på Nationalmuseet. Og på et vist tidspunkt, så pillede man udstillingen ned, men min familie og jeg, vi har set det derovre udstillet. Og når der nu var noget med spjald, så bankede jeg børnene til, at de skulle i hvert fald ind og se det også. Så det var da trods alt en oplevelse. Så kom det til at stå i en lade ude i Ølstrup, Ringkøbing Skjern Museum fik det, og formidles en god flaske spiritus til et jubilæum. Så fik vi lov at få det, fordi humlen er, at for at få det ind her, var vi nødt til at save det over. Men vi havde et meget, meget dygtigt medlem, en rigtig træmand i Akkerholm, som kunne føre en sav, som man i realiteten ikke kan se det. Det er kun én af pillerne derovre bagved, der er savet igennem. Resten kunne vi skille ad, og så kunne det lige nok lige komme herned, og så lavede han bord til det, og nu står det her. Og så er det jo så omgivet af alt, der er fundet her i sognet. Og blandt andet, da Magnus Pedersens doktorbolig, der, den blev så nedlagt,
dels da han døde, og dels har man, vi har bygget et nyt lægehus uden for byen. Og da man gravede haven ud for at lave pensionistboliger, så fandt man over i Mondren en del af de kar, der ligger der. Man fandt 48 kar i begravelser. Og der er det første, der står, det der mest gode stykke, det er fundet helt ude på skolepladsen, men bæret og karret bagved, og så det store kar heroppe, de er fundet der. Og det store kar, det er i to stykker, og med vilje er det ikke sat sammen, fordi så kan man se, hvor flot ornamentikken er. Ja. Og resten, det er så fundet, der er noget ude fra Vesterbæk, ja. Ja, nogle af gårdene. Og her har vi så, det er fundet, det er bare én mand, der har fundet det, diverse ting på sin jord. Ja. Den er ude fra Vesterbæk, det er jo en tørrespade fra jernalderen også. Ja. Det her, det er fra brandgrupper, dengang da vores børnehave den blev bygget. Der er jo en beboelse der, der ligger vel 12 hus, hvor man, de seks er gravet ud, og resten de ligger og venter på, at der er nogen, der har lyst til at køre ud jorden og udstykke den, så kommer museet med det samme. Ja. Og så har vi jo diverse former for økser, og de venter på, at der kommer en, der er rigtig fornuftig og kan sætte dem rigtig op, ja. Kan hjælpe med det. Og dolker og pilespidser. Ja, og det skal jo, der er jo noget med nogen af stenøkserne. De brede er de yngste, de smalle er de ældste. Ja, ja. Der er sådan et eller andet. Ja. Der skal specialister ja. Til sådan noget. Men det er jo lidt af et ikon, det her ja, skjælhus. Ja, og til overflod, så fandt man i et stolpehul, der fandt man seks flinteflikker. Og der viste sig, da man kom så langt, man kunne lave mikroskopi på dem, at det var ikke strå, det var tagrør ned for åen. Og man havde jo ikke ro dengang. Man havde spekuleret på, hvad tækkede man med? Var det kun lyng? Nej, man er overbevist om, at det var tagrør, man tækkede med. Det kunne man finde der. Og det er da meget interessant. Så havde man jo beboelse i vestenden og stald i østenden. Så kom vi tilbage til fortiden. Ja. Og det her, det var oprindeligt bruserum. Ja, det kan jeg og se. Og alle bruserne der, de er i hvert fald forseglet. Ja. Sådan så hvis der kommer en uvorn knægt til ned, der synes han skal åbne for det, så kommer der altså ikke vand ned. Ja, jeg kan huske vores idrætslærer, han kunne samtidig finde på, at det skulle bare være koldt vand. Ja, det kender jeg godt over. De var også onde dengang. Ja. Det er det gamle scenetæppe fra hotellet, ja. Og ham, der har malet det, han sidder inde på væggen der. Ja. Og han har malet de gode malerier hernede, ja. Og de tre dørstykker, og den der er skåret ud, dem har han også lavet. Hans mor stammede ned fra Røgum. Han kom en gang om året, han var ungkald, han sad med sin søster der, okay. Og slog sig ned på hotellet, og så fik han føden, og så skulle han male og gøre ved. Ja. Og blandt andet malede han så scenetæppet til hotellet. Fra Akropolis, eller hvad? Fra Akropolis. Ja. Og så var vi oppe, Flemming Christensen, der ikke er her i dag, han havde malet en masse vignetter, og der var vi oppe for at fotografere. Det var for mørkt til at tage scenetæppet. Så siger til Rasmus, der er hotellet, det var nok skammeligt. Ja, du skal gøre det i dag, sagde han, for om 14 dage, der er det væk, for jeg tager scenen ind til salen. Nå. Så hvad gør du så ved tæppet? Er det smidt ud? Nej, sagde du gør ikke. Du tager det ned og ruller det sammen og ringer til mig. Ja, nemlig. Og det gjorde han så. Og så viste det sig, at det kunne lige nok det være på endevæggen. Ja, det var helt. Og når så folk kommer og siger, jamen der er også de huller, vi kiggede ud i. Vi har en masse om dilettant deroppe. Ja, ja. Og så gik der et halvt år, så brændte det hele. Nej, så det var super heldigt. Og vi heldigvis havde vi fotograferet alle vignetterne også. Ja, super. Ja, det var godt. Men det er altså, der står lidt meget lige. Vi havde egentlig en kæmpe stor vævstol, men den er fra 1842, men den var ikke, den kunne ikke laves færdig, fordi der skulle laves alt for meget, og den ragede helt ud, så skilte vi den ad. Og så har vi sat resten ligger inde under det. Ja. Så kan man se, hvor meget man gjorde ud af det. Ikke? Ja. Og det har vi så sat her. Men så er vi ved at lave en ny EDV-plads til de nye dernede. Ja. Derfor har vi fået noget af vi har taget damefrisørens ting herop, for det nu er damernes afdeling. Ja. Og det dukkehus, det er ude for Brejningen Gård, det er Askers lillesøster, der har haft det. Ja.
det er sådan altså lige, der skal ikke mere hen. Nej, nej, det skal være til at overskue. Ja. Har I siddet her, Asger? Har du siddet her ved sådan et bord? Jeg har siddet ved sådan et bord, men ikke her. Nej. Jeg er født ude i Vesterbæk skole. Og ja, der gik jeg de første 2 år. Ja. Så flyttede vi til Brændinggård, og så blev det hovedskolen herude i kirken. Ja. Men Christian, har du siddet i den her skolelokale? Nej. Nej. Jeg sidder i Grønbjerg skole. I Grønbjerg skole. Men og Peter, har du siddet her? Nej, jeg sidder oppe i hovedskolen, ja, i alle 7 år. Ja. Men det, der forener jer, det er, at I er frivillige i det her egnsmuseum. Ja. Og I har indrettet den her skolestue. Bliver der undervist her, eller kommer? Vi har samtidig skoleklasser over fra skolen herover, og så skal de prøve at skrive med den gamle kong Christian, den 10. pind og sådan noget, og høre lidt om, hvordan det var at gå i skole dengang. Det er meget spændende. Børn er meget optaget af det. Ja. Hvis Christian, hvad siger de unge mennesker, når de kommer her? Jamen, hvis ikke de har været her, så tror de, det er løgn, når vi fortæller, at, møbler, de var sådan dengang. Ja. Peter, hvad kræver det af vedligehold og styre sådan et museum som det her? For I har jo mange ting i museet. Der er jo mejeri, og der er togstation og sådan noget. Er der ikke meget, der kan lige holde? Jo, men der er jo håndværk i bestyrelsen, når der kan alle ting med hænderne, så det går vældig. Ja. Ja, ja, der er sket meget i tidens løb. Hvis Christian, du fortalte, at du var med, blev undervist efter den vestjyske skoleordning. Ja. Hvad bestod den af? Jamen, den bestod af, at om vinteren, der gik vi 6 dage om ugen. Og om sommeren, der gik de små, det vil sige fra 1. til 3. klasse. De gik 3 formiddage om ugen. Og i storskole, som det blev kaldt, der gik vi kun 1 formiddag om ugen. Det var fra 4. til 7. Men Asger, hvad var der specielt ved at gå i skole? Der var noget, så havde I fodtøj på, eller hvad? Ja, min far var lærer, så det var nemt at gå ned igen. Og ned i klasseværelsen. Ja. Men om sommeren, når vi ellers kun skulle gå i skole, men det var heroppe i hovedskolen, så var det den eneste, vi havde sko på. Derhjemme, der skulle vi ikke sådan slide på fodtøj, der skulle vi bare rende bare til. Men om onsdag formiddag, der skulle vi have sko på, og der skulle vi se ordentligt ud, når vi skulle i skole. Ja, der er sket meget i tidens løb. Der er sket utrolig meget, ja. Men der er jo nogen, der siger, at så lærte de nok heller ingenting dengang, de kun gik en halv formiddag i skole. Men det gjorde de altså. Der var prøver, der viste, at vestjyske børn, de var også med. Ja. Peter? Ja, det mener jeg nu ikke. For det var rigtig oplagt i den ene dag om ugen. Så den ene sommer, der sad jeg i hvert fald hele sommeren og regnede en eneste stykke. Men jeg tog øje op til derhen, for han kunne godt lide det. Ja. Så. Ja. Ja. Nej, men de generelle prøver, man laver sådan fra hele landet, så var Vestjylland var ikke bagefter dem fra København og andre steder. Nej. Men der var også mange, der fortsatte efter skolegang på efterskoler. Det var jo meget udbredt. Ja. Har I alle gået på efterskole? Aha. Nej. Jeg har realiseret, det er jo lige i overgang. Hvor kunne du komme hen og få realeksamen? Jamen det kunne jeg have kommet her til Spjæld, men der var jeg overfyldt. Ja. Så blev vi spurgt, om der var nogen, der ville tage en anden sted hen. Og så havde jeg en kammerat, der gik i Tarn. Ja. Og dengang der drømte jeg om at tage en studentereksamen også, men det fik nu hurtigt hjemme. Ja. Så. Men så kom du på realskole i Tarn? Ja, så gik jeg i Tarn. Ja. Der fik jeg. Ja. Hvordan kom du derned med bus? Det var med bus, vi var til Skjern, og så skrev busset så til. Ja. Det var også noget af en dagsrejse. Jo, det var der mange af dem, der kom til gymnasiet med Tarm. Det var der mange af dem, de havde set sammen. Ja. Sådan 3 kvarter til 50 minutter. Ja. Peter, nu springer vi lidt i det, fordi vi skal også ind og høre lidt om museet. Men hvor tit mødes I her?
jer, der er frivillige i museet og i det lokalhistoriske arkiv? Ja, det gør vi hver mandag formiddag om vinteren, fra november til maj. Hver mandag formiddag. Og så kan man også, hvis man har lyst til at komme og se et sted, så kan man, ja, ja. Så kan man komme ind og... Vi har jo også i bestyrelsen, vi har jo en nøgle, de kan lukke andre ind, hvis der er familie, der skal komme. Ja. De kan møde børn og børn, de vil gerne have omkring. Vi har et par flere. Ja. Så I kan fortsætte jeres møde i dag, og tak for tiden her i skolestuen. Selv tak. Selv tak.